I Fag Midtpunkt har man gennemført en række forsøg for at finde ud af, hvilken saneringsmetode er den mest hensigtsmæssige i dette byggeri og med den type fuger og de placeringer, vi nu har her. Første trin var at se, hvad fik vi ud af bare at fjerne fugemassen. Der fik man fjernet omkring 2 kg fuge, eller 2 kg PCB fra en lejlighed, men man fik forværret indeklimaet efterfølgende. Vi måtte skære betonen og de tilstødende materialer væk. Det var beton og det var træ omkring døre og vinduer, sådan så man både fjernede fugen og de tilstødende materialer. Det viste sig.